Skynd dig. Du må have den taske, han snakkede om. Ja. Her. Tak. For helvede, mand. Har du glemt at slukke lyset? Næh. Jeg synes sgu da, jeg har slukket dig, mand. Hvad er det for noget? Så lad os skynde os ud. Ud til bilen. Prøv at høre her, Katrine. Nej, nu gider jeg ikke mere. Hvad sker der, mor? Fuck jer alle sammen. Det er sgu da en mærkelig ting at blive sur over. Nu tager du dig sammen, Katrine. Du ved fucking ikke, hvordan jeg har det for fanden. Ej, stop nu, Katrine. Nu skal vi på ferie og hygge os og have det sjovt. Fuck ja. Kom nu! Lad dig vej! Vi kan jo ikke, når Katrine står og ryger derhenne. Det er fint, jeg går bare på bord selv. Okay. Smager det dejligt. Mm. Mor, det er jo lige blevet rettet. Ej, hvor er du sød, skat. Skal du ikke også have noget at spise, Katrine? Du sidder bare der og glor på din telefon. Nej, jeg er ikke rigtig sulten. Ej, hør nu her. Hvad vil du egentlig med dit liv? Du sidder bare der og glor på din telefon, eller også er du sur på os? Mor, vi sidder her midt på færgen og på vej på ferie, og så sidder du og snakker min opførsel. Det må du kraftigt med at snakke om derhjemme. Det ville have været dig, hvis du i mindst bare gå og lytte til mig en gang imellem. Stik mig en pakke smøger. Værsgo, her er din dragt. Halløj, halløj. Her er din dragt. Ho ho, halløj, her er din dragt. Ho ho, halløj, her er din dragt. Tak, tror jeg. Jeg gider ikke at høre de der fester, Katrine.
laver du, Anton? Det var ikke med vilje. Fuck af, Anton. Jeg gider ikke se på dig mere. Den der fest i lørdags. Jeg gider ikke at høre om dine fester, Katrine. Vi har ferie. Mor, min pølse er blevet helt grøn. Men I gider bare heller aldrig nogen som lytte til mig. Nej, den kan du vist ikke rigtig spise for, Anton. Må min fucking køre igen, mand! Det ved jeg ikke, hvor skal jeg vide det fra? Lyt til mig og se på mig. Jeg er på vej i et limbo mellem liv og død. Forsøger jeg at være sød, og nu træder jeg ved siden af, uden jeg får ro en skønne dag. Uden jeg får ro en skønne dag. Minder om en lille pige, mens jeg er på vej. Giver mig varme indeni, alt går bare. Opmærksomhed, smiler hver pil. Fortryder nu, jeg må afsted. Hvad sker der for mit liv? Så lyt til mig og se på mig. Jeg er på vej i et limbo mellem liv og død. Forsøger jeg at være sød, og nu træder jeg ved siden af. Uden jeg får ro